apocalypse. Halløjsa folkens, og velkommen tilbage til kanalen. Det er tilsendt 1400 her. Vi er i gang med noget mere Apex Legends. Og lad os se, hvad vi kan finde ud af her. Han vil gerne være Bloodhound. Det er fint nok. Jeg tror bare, jeg tager en omgang i lifeline. Sådan der. Det er nemlig rigtigt. Og det er Octane. Det er den nye karakter, der er kommet i Apex. Når man kan injecte sig med noget, og så kan man blive ultra hurtig og sådan noget. Det når man bare kan løbe væk fra kampen. Og det der er vores championer, det er Oxygen og Sergio. Okay, godt så. Jamen, så er det. Det er, okay, jeg får lov til at være jumpmaster. Fair nok. Jamen, hvad siger I, drenge? Nej. Så vi skal også passe på, at vi ikke kan flyve væk fra den. Jeg kigger lige og ser lige. Der er andre, der er hvor på vej hen. De var også derovre. Hvor mange er det? Vi lander her i stedet for. Hey, hey, hey. Speed gun sejlister. Ja, det er så fordi du valgte at hoppe for dig selv dog. Ja, så længe det var. Jeg ved aldrig, om man får en LMG. Ja, vi skal nok komme over efter dig på et tidspunkt. Fik jeg den der, gør jeg. Ja. Vi skal den modsatte vej. Jeg ser, jeg fik egentlig samlet op her, som jeg ikke bruger. Det er jo det, der er svært, jo. Kommer til at bruge den der? Jeg kan ikke få noget ammunition, jeg kommer til at bruge. Vi hopper. Jeg har lige mistet ham, men det er hvad der kan ske jo. Og den der. Så noget siger mig, jeg kommer til at køre med den der, så jeg dropper lige den der. Hvor er det gerne godt? Nej, jeg kan ikke bruge den der. Hopla. Han er bare om at få lootet godt og grundigt herinde. Måske for alvor går i kamp. Prøv at se om vi kan finde nogle flere sjove ting vi kan bruge. Ja, okay. Hvad har med dig? Hvor er du nede, mand? Ej, det er det, kan vi bruge. Lad os se her, har vi noget henne?
Funktion. Åh, jeg vil hellere i den der. Og den der. Så har vi. Helt positivt her. Så jeg ved ikke at bære mig. Nænd den der. Så smutter vi bare. Ah, her kommer løbende. Lidt væk herfra. Fanden han løb hen nu? Han forsvandt simpelthen. Han lukkede bare udspillet. Nå, nå. Jamen, så skal vi prøve at se, om vi kan overleve helt alene. Lad os da prøve det. Prøver i hvert fald. Prøver at se, om jeg ikke løber ind i nogle ubehageligheder. Ja, trods alt alene. Shotgun ammo. Fuck, godt nok ikke shotguns der. Jeg føler mig helt alene. Jeg er helt alene i verden. Jeg ved, om der godt kunne være nogen herinde. Jeg kan i hvert fald se, at de har været der. Ja. Okay, den er heldigvis ikke så lang. Så kan jeg lige kigge. Der hvor de har været. Jeg er den ensomme mand, som bor i en spand. Eller, det gør jeg så ikke.
så meget. Jeg vidste heller ikke. Det ved jeg selvfølgelig ikke. Jeg er jo ene mand. Min anden kammerat, han valgte at droppe det hele. Jeg ved så ikke hvorfor. Ammunition. Det kan vi altså bruge. Så jeg er nok alene. Forhåbentlig. Hvad er den der? Hvad er ammunition til den? Kan vi ikke? Nej, det kan vi ikke. Jeg har brug for en større rygsæk. Så jeg hopper lige herover. Vi er lige inden for ringen. Der er ikke noget der. Det er fantastisk. Og se om der er noget herop. Det var der da. Og alligevel ikke. Fordi det her er lidt bedre end det jeg har fundet. Okay. Lad os se. Kigger. Så her. Ja. Ja, fuld af det hele. Kan jeg faktisk godt prøve at se, om jeg kan komme der? Kan man ikke det? Kan man ikke. Så er jeg ude for kampzonen. Det er da også noget andet. Spørgsmålet er jo, at jeg lige skulle give mig selv en her. Så kan jeg vende den. Forvirre lidt, når den anden også kommer ind. Det er lidt lige meget. Har jeg foran jer. Nå. Jeg nærmer mig, der er et eller andet, der bliver skudt med og efter og på. Godt så. Der går vi ikke hen. Vi løber en anden vej. Den bare gun derop, du. Så kan jeg prøve at se, om jeg kan komme op på den der igen, måske. Det kan faktisk være cool nok. Vi har lidt op og hand her. Se, der kommer nogle flere der. For at stresse dem lidt. Jeg er jo ene mand. Jeg må nok sige. Let's hope so.
der skyder heroppe fra. Er der ikke det? Jeg synes bare, jeg kan se det. Huha. Bare dræb hinanden, det gør ikke noget. Jeg har et spørgsmål, hvem der er død der. Spørgsmålet om, hvor længe jeg overlever her. Uha, jeg ved, der er en derovre omkring. Åh, oh, fuck. Nej! Jeg var så tæt på. Et spørgsmål om, jeg bare skulle køre full on, full angreb. Men sådan det er jo. Men jeg håber, I nåede videoen. Sådan en lille hurtig runde her. Hvor jeg desværre ikke fik nogen kills, men jeg fik i hvert fald lavet noget damage. Fik overlevet godt og grundigt i forhold til de andre i hvert fald. Så del, like, subscribe. Smid en kommentar ned i kommentarfeltet. Og vi ses derude. Vi ses i fremtiden. Det bliver fedt. Zombie apocalypse.